Claus, der er 10 minutter til de kommer. Nu går du så op og gør dig færdig. Hej. Hej! Nå, så sagde jeg også bare til ham, at det kunne han i hvert fald godt glemme alt om. Helt seriøst, hvis du vil have noget ud af dine forsikringer, så er du nødt til at lyve for dem. Ja. Til hver tid, hele tiden, uafbrudt. Jeg mener, du skulle blive værende advokater. Har I egentlig set den der nye von Trier-film? Den der med fuglen? Ja. Den har vi set. Ja, jeg synes, det var... Er det ikke rigtigt, Claus? Det har jeg ikke lige tænkt over. Jeg kigger lige til, så ser du. Skål. Skål. Dejligt. Ja, det var så hyggeligt. Claus, vi var da begge to helt vilde med den der film. Vi sad også og snakkede om den bagefter. Kan du ikke huske det? Er I egentlig kommet godt i gang igen efter ferien? Ja, det er sgu meget det samme på kontoret. Der sker ikke så meget. Jo, der var der lige det der med Joachim. Ja. Men han kom ikke tilbage efter ferien. Noget stress eller et eller andet. Snakker ikke så meget med ham. Stress og stress. Ja, så han har sikkert bare haft travlt. Det synes jeg da også lige har. Claus, skal du ikke huske Mikkel fra gymnasiet? Han gik også ned med stress. Sikkert bare haft brug for en pause, det kan vi alle sammen. Ja, det fik vi i hvert fald på Mallorca. Nå ja, hvordan gik jeres tur? Det var simpelthen Der er 2 ting, I skal vide. For det første, husk solcreme på Mallorca. For det andet, husk solcreme på Mallorca. Ellers bliver det sgu ikke kønt. Du skulle se billederne, mand. Det må så blive en anden dag. Det var så lækkert vejr dernede. Og så alligevel ville Annette sidde med sådan en af de her solskærme. Altså, jeg mener, hvem fanden er det lige, der kigger hende op under hagen, var? Ej, undskyld. Sorry. Whoops. Peter. Ja, det var ikke så godt.
Så selvom de havde forsikringspapirerne i orden, så fik de ikke en rød reje. Det var helt tydeligt, at de var uskyldige, men de havde indsendt skadesanmeldelsen for sent. Og så med alle de penge, de har betalt. Det er forfærdeligt. Ja. Claus, I skulle ikke meget bedre end os, vel? Hvor mange familier har du været nede den her uge? Faktisk, så har jeg sagt op. Jeg starter ude på Holbæk Kollegiet i morgen. Jeg skal være visvært. Claus? Ja, jeg tror, du bliver glad for at være her. Jeg har befundet mig godt herude. Men der er jo mange ting, man skal sætte sig ind i. Nu skal jeg lige give dig et lille fyld. Den her, den er til at låse døren op med. Og den dør her, den kan der nemlig være nogle problemer med. Sådan ved vintertid, der kan den godt binde lidt hernede. Ja, det her, det er jo så kælderen. Ja, det kan du jo se. Men du skal nok senere få en plan over det hele, så du ved, hvor de forskellige rum ligger. Ja. Nu går vi lige herhen af. Ja, der sker sgu ikke meget hernede, det kan du godt se. Der er jo ingenting. Nu står der noget ravelse der igen. Det er de tilflyttere, tror jeg. Man kan ingenting regne med ham mere. Det er også nogle unge lømler, der går. Thank you.